som alternativ til det, så vil jeg gerne fortælle dig om noget, som jeg vil synes var en mere bæredygtig måde at tænke sundhed på. Og når jeg mener bæredygtig, så tager jeg udgangspunkt i noget, der hedder permakultur, som er noget, jeg har beskæftiget mig med. Og det er fint nok, hvis du ikke ved, hvad det er. Det er sådan en måde at designe ting, så de er bæredygtige. Og der er bare nogle ret gode principper i permakultur. Man bruger det typisk på landbrug eller køkkenhaver og den slags. Men man kan sagtens overføre de principper til andre områder. Så i permakultur, der bruger man naturens egne kræfter, så man samarbejder med de ting, der alligevel foregår i naturen, og ligesom tænker dem på en smart måde, frem for at gå ind og ligesom kontrollere eller sætte tingene i rammer og i kasser og sådan lave total monokultur det ene sted, med hvede det ene sted og ro det andet sted. Så tænker man mere sådan, jamen, hvordan kan jeg gøre det her på en smart måde, så tingene komplementerer hinanden. Andet princip er, at man er med til at opbygge større modstandskraft. Og i landbrugssprog, så betyder det, at man for eksempel med alt, hvad man gør, så tænker man ind, at det skal opbygge jordens ressourcer, det skal opbygge de menneskelige ressourcer, det skal opbygge frem for at nedbryde. Så det betyder, at man tænker løsninger, som efterlader naturen bedre, end det var, før man kom. Og overført til sundhed, så tænker jeg, at det handler om at opbygge en stærk modstandskraft i kroppen, så man laver nogle, hvis man laver nogle sundhedstiltag, at man så gør det ud fra, jamen, hvad styrker mig? Og jeg synes ikke, at det er helt vildt styrkende at have nogle rigide, stringente regler. Det synes jeg er nedbrydende. Fordi at man bruger så meget energi på det, og man har kun begrænset viljestyrke hver dag. Det er ikke sådan, at man har uendelig mængder viljestyrke, eller at man bare er født med en vis antal viljestyrke. Man har ligesom noget viljestyrke, som afhænger af, hvor meget man bruger den viljestyrke. Og der er rigtig mange mennesker, der har alt for store forventninger til, hvad deres viljestyrke kan holde til. Og som ligesom kræver så meget, at de ikke vil kunne gennemføre det, medmindre de brugt al deres tankevirksomhed på det. Så det tredje princip her i permakultur, det er, at man opbygger ting, så de kræver mindst mulig energi. Og det betyder, at man tænker i at opbygge systemer, som gør, at den, der skal tage sig af de her ting, ikke skal bruge al sin energi på det. Så man skaber noget, der virkelig holder godt, og som kører så meget af sig selv som muligt. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt i forhold til sundhed, at man ligesom skaber en virkelig god, stærk base, som man ikke skal bruge energi på at vedligeholde. Så nogle principper, som gør, at man hele tiden kan have den her grundlæggende sundhed, og så kan man nogle gange komme til at skære lidt ud, og så kan man kigge på det stille og roligt og tænke, jamen, hvordan kan jeg så igen bygge noget op, som virker bedre for mig, i stedet for at tænke, endnu en ting, jeg ikke må, eller endnu en ting, jeg skal begrænse mig fra. Godt. Så jeg læste om et ret spændende forsøg, som en, der hedder Antonovsky, har lavet. Nej, det er faktisk ikke ham, der har lavet forsøget. Det er ham, der har formidlet det videre og arbejdet videre med det. Men det man gjorde, det var, at man undersøgte en gruppe kvinder i 1970'erne, for hvordan deres sundhed var. Og man havde ligesom aldersopdelt de her kvinder. Og så undersøgte man deres fysiske helbred, mentale helbred, og på alle mulige lederkanter. Og en af de her grupper, det var kvinder, som havde været unge, altså 16 til 30 år under 2. verdenskrig, og havde været i koncentrationslejre. Og det man kunne se, det var, at de kvinder, der havde været i koncentrationslejre, der var kun 29%, der havde et godt helbred, imod 51% af de kvinder, som ikke havde været i koncentrationslejre fra samme periode. Så det, der er interessant her, det er ikke, at hvis man ikke har været i koncentrationslejre, så har man et bedre helbred. Det er jo rimelig indlysende, kan man sige. Men det, der er interessant, ifølge Antonovsky, og det synes jeg også er vildt spændende, det er det her med, at der var 29%
af de her kvinder, der havde været i koncentrationslejre, som faktisk havde et godt helbred. Hvor meget er det? 30 år efter, cirka. Det synes jeg er ret imponerende. Og Antonovsky, han undersøgte så de her kvinder og ligesom kiggede på, jamen, hvordan kan det være, at de har klaret sig så godt. Og det han fandt frem til, det var, at det som de her 29% af kvinder, som havde godt helbred, efter de havde været i koncentrationslejre, det var, at de havde det, han kalder sense of coherence, som betyder forståelse eller oplevelse af sammenhæng. Så de havde ligesom kunne få sammenhæng i den historie med, at de havde været i koncentrationslejre. De havde på en eller anden måde gjort det meningsfuldt for dem. Og de havde lært at håndtere stress. De havde lært at håndtere det på en måde, som var positiv for dem. Så det, der var ret spændende her, det var, at når man det er i virkeligheden, er det ikke stressfaktorer, der gør. Altså stressfaktorer har en enorm indvirkning på vores helbred. 95% af alle symptomer er stressbetinget, og nu snakker jeg stress i bred forstand, altså alt, hvad der belaster kroppen. Og det, som er problemet, er i virkeligheden ikke så meget stressen i sig selv, men det er, hvordan man vælger at håndtere den her stress. Altså ens evne til at håndtere hårde perioder, eller håndtere følelser, håndtere belastninger, håndtere sult, hvad det nu kan være. Og det, som yderligere var fedt ved det her forsøg, det var, at når han sagde, at faktisk som mennesker, der har været udsat for stress, kan godt klare sig bedre end mennesker, der ikke har været udsat for stress. Altså det kan godt være en god ting at have været udsat for forskellige belastninger, fordi det gør, at man opbygger en større modstandskraft. Så når jeg om lidt kommer til at fortælle mere om sundhed og det her med at skabe mindre stress i livet, så er det egentlig ikke fordi, at man skal helt nødvendigvis bare flytte ud på en eller anden et munkekloster, og så bare bo der og meditere resten af livet. Men det er det her med at lære at håndtere de ting, der sker i livet nu, der hvor du er nu, på en måde, som er mere hensigtsmæssig over for dig. Det svarer lidt til, hvis man dyrker jordbær inde i et drivhus. Der er der ikke særlig mange stressfaktorer, der generer de her jordbær. De får alt det, de har brug for. De får næring, de får lys, de får varme. De får alt muligt, og de skal nok vokse så store og fine. Men jordbær, som er dyrket ude på friland, som har fået, hvor der måske har været skadedyr, og der har måske ikke været helt næring nok, og der har måske været dårlige vejrforhold, der har måske været alle mulige ting, men som stadig er blevet til jordbær, de smager af meget mere, end de jordbær, der bare har været i drivhuset. Og på samme måde, så kan man sige, at hvis man bare isolerer sig og ligesom pakker sig ind i vat, så kan man måske godt have det sundt, men man vil ikke nødvendigvis få den her ekstra livskvalitet ind, fordi man vil være så pakket ind. Og det er den livskvalitet, som gør, at man kan håndtere stress. Jeg håber, du er med. Godt. Så når jeg siger sundhed, så mener jeg også, at få mere tiltro til det, du kan mærke i dig selv. Altså lære at mærke din krop, og føle sådan en frihed til, jamen, jeg kan sagtens gøre det, som jeg har lyst til. Jeg behøver ikke at kontrollere alting. Og ligesom gå ind og arbejde med de ting, som du kan se er vigtige rent faktisk at arbejde med. Jeg kan sige som eksempel, at jeg har snakket med en del, som har problemer med at de overspiser eller drikker eller forskellige ting, når de er i sociale situationer. Altså når der er mange mennesker omkring en, så kan man få lyst til at bare bælge, eller bare æde, eller bare gøre alle mulige ting, som man fortryder bagefter. Og der vil jeg synes, der er det meget vigtigt at gå ind og kigge på, jamen, hvordan kan jeg få det bedre i sociale situationer, så jeg ikke føler den her trang til hele tiden at gøre noget, som jeg egentlig i bund og grund ikke har lyst til. Så der er meget forskel på for mig, om man spiser et stykke chokolade, fordi at man har det helt vildt dårligt, eller fordi at man synes, at det er en dejlig ting at spise chokolade, og det gør en glad, det forøger ens livskvalitet.
Godt. Så der er 3 sådan grundlæggende punkter, som er vigtige, hvis du skal skabe den her sundhed. Det første, det er kærlighed. Og det er meget, meget afgørende. Det handler om at have mere kærlighed til din krop og til dig selv. Og der er rigtig mange mennesker, jeg snakker med, som er enormt kærlige, søde mennesker over for alle, som de omgiver sig med. Men når det så kommer til dem selv, så er der lige pludselig helt andre regler, der gælder. Og det betyder, at de gør ukærlige ting over for sig selv. Som for eksempel at tvinge sig selv til ting, de ved, de ikke kan. Tvinge sig selv til ting, som de ved kommer til at gøre dem skuffet og kede af det, og få dem til at have lavere selvværd, end da de startede. Og tvinge deres krop til at gøre bestemte ting, som kroppen egentlig ikke har lyst til. Altså for eksempel tvinge sig selv til at tage ud og løbe, selvom at når man trængte egentlig til at være hjemme, eller sådan, man havde ikke overskud til det. Og så bagefter bare være totalt træt og spise en masse sukker for ligesom at indhente det lidt. Så der er rigtig mange af os, der snakker til vores krop og til os selv, som om, at vi var en eller anden meget, meget streng lærer i folkeskolen, eller et eller andet, som bare sådan kun går op i, hvilke karakterer du får, om du svarer helt rigtigt, og om du er der til tiden, og sådan nogle totalt ligegyldige ting. Så her vil jeg gerne invitere dig til at være en mere kærlig og omsorgsfuld person over for dig selv og din krop. Det betyder, at jeg vil gerne have dig til at droppe de der urealistiske krav, som du godt ved, du ikke kommer til at følge. For den misforståede kærlighed, eller sådan, det er sådan en, jamen, jeg vil gerne have, at du er sund, og du skal have det mega hårdt for at blive det. Og det er også sådan en meget selvdestruktiv måde at leve sundt på, fordi man gør det til en kamp om man nu er god nok eller ej. Og ikke nok med det, så er der også mange, der har det her kropshad til sådan deres udseende og sådan noget oveni, som gør, at når de går og gemmer deres krop, og de føler sig ikke tilpas i deres krop. Og det kan der jo være rigtig mange årsager til, men det synes jeg i hvert fald er noget, som er vigtigt at ligesom bryde med. Og sige, jamen, din krop er fantastisk. Eller sådan, der er ikke nogen, der skal pålægge dig alle mulige billeder af, hvordan en krop burde se ud, som ikke passer til den krop, du i virkeligheden har. Og der er mange, der ligesom bare nærmest som sådan en selvhadsreaktion spiser en hel masse slik, selvom de ved, det er dårligt for dem, eller gør sådan nogle ting, som faktisk er ret sådan strenge ting at gøre over for ens krop. Blandt andet, hvis man er ked af det over, at man ikke føler sig god nok, eller ikke føler man sig godt nok ud, eller hvad det nu er, som man ikke bryder sig om. Så jeg vil gerne bede dig om nu at starte med at ligesom mærke den her kærlighed til din krop. Så træk vejret helt ned i maven, og sæt fødderne i gulvet. Det kan jeg også lige selv gøre her. Og så vil jeg gerne bede dig om at forestille dig, at du har en stor spand i hænderne foran dig. Og den spand, den fylder du med kærlighed. Så hver gang du trækker vejret ind, så kommer der mere kærlighed op i spanden. Godt, tak. Så vil jeg gerne bede dig om at tage spanden her op foran dig. Og så hælde det hele ned over dig selv igen. Så du lige får en ordentlig spandfuld kærlighed ned i hele din krop. Jeg kan mærke til, hvad det gør i din krop, når du har den her følelse af kærlighed ud over dig. Jeg kan mærke til, hvordan du måske slapper mere af, giver mere slip.
Tak for det. Godt. Så nu vil jeg gerne gå videre med dig til næste punkt, som er rigtig vigtigt, hvis du skal have et bæredygtigt og vedholdende forhold til din krop. Og skabe sundhed på den her måde, der holder. Og andet punkt, det er nysgerrighed. Så det betyder, at jeg gerne vil have dig til at lade være med at være så fokuseret på, hvad eksperterne siger, hvad din moster Oda siger, hvad din mor siger, hvad din veninde siger, om hvad der er sundt og godt for dig. Og så vil jeg gerne bede dig om at komme tilbage til din krop. Det kan være, at du kan mærke den lidt bedre nu, hvor du har åbnet op og trukket vejret og fået det her kærlighed henover. Hvad der egentlig er rigtigt for dig. Så vi har en hel generation, eller flere hele generationer af mennesker, som har lært at lade være med at lytte til deres krop. Lade være med at mærke efter, hvad der sker. Som har lært bare, at hvis du har det dårligt i din krop, så må du hellere bare skynde dig at holde mund, og så måske spise noget kagesmug bagefter, eller et eller andet i den stil. Og det gør, at vi ikke kan mærke os selv. Det gør, at vi ikke kan mærke vores grænser. Det gør, at vi kan ikke mærke, hvad vi egentlig har lyst til, hvad vi i virkeligheden har brug for, eller hvad der egentlig er meningsfuldt for os. Så andet punkt her er, at jeg gerne vil have dig til at mærke lige nu. Mærk din krop. Mærk dine fødder, og dine ben, og din mave, og brystet, skuldrene og armene, og hovedet. Og så undersøg, hvis du kan mærke, at der er noget, der ikke helt fungerer, eller et eller andet, så vil jeg gerne bede dig om bare at være nysgerrig. Så i stedet for at dømme det, i stedet for sådan at tænke, ej, det er for dårligt, jeg føler mig ikke rolig, eller jeg føler mig ikke sund, eller jeg føler mig ikke god nok, hvad det nu er. Så bare kig på det sådan lidt observerende, sådan. Og det var det spændende. Der er noget, der er mærkeligt her i mit bryst. Det kan være, at jeg er lidt utryg over et eller andet, jeg skal i dag. Eller det kan være, at der er noget, der går mig på. Det kan være, at der er en eller anden følelse, som sidder og spænder. Enten en fysisk eller psykisk følelse. Altså en følelse, der er helt fysisk i din krop, eller en indre følelse. Og normalt skiller jeg ikke. Det er bare sådan for at gøre det lidt klart, at jeg prøver at skille det lidt. Så når du kigger på dig selv med den her kærlige følelse som udgangspunkt, så gør det noget helt andet, end når du kigger på dig selv med den der løftede pegefinger. Så mærk, hvad der sker, når du undersøger med nysgerrige øjne, hvad det er, der foregår i din krop. Prøv at tænke tilbage på sidste gang, du gjorde noget, som du ikke synes var helt i orden. Sådan sundhedsmæssigt. Prøv at tænke på sidste gang, hvor du bare spiste en håndfuld lakrids og fortrød det bagefter. Og så kig bare nysgerrigt på situationen. Hvad var det egentlig, der gjorde, at du havde behov for den der håndfuld lakridser lige der? Godt, tak. Så et spørgsmål, som en sød person, jeg kender, har spurgt mig. Det var, jamen hvad nu hvis man mærker sin krop, og at den så bare helst vil have croissanter, og ligge i sofaen hele dagen. Og det er et ret godt spørgsmål, synes jeg. Fordi det, som jeg synes er vigtigt i forhold til de croissanter og den sofa der, det er ikke dem i sig selv, men det er, hvorfor er det, du gerne vil have croissanter? Eller hvorfor er det, du gerne vil ligge i sofaen? Så vil du gerne have en croissant, fordi du vil fejre, at du har en dejlig fridag? Vil du gerne have en croissant, fordi at du føler, at du har været underkuret, og nu trænger du fandme til at få den croissant? Eller
Hvad er ligesom den underliggende grund? Og jeg er fuldstændig ligeglad, om du spiser den croissant eller ej. Det, der er vigtigt for mig, det er bare, at hvis du kan se, jamen der er faktisk noget, som jeg bør ændre på. Der er faktisk noget vigtigt inde under bagved. Så vil jeg gerne have, at du forholder dig til det, frem for bare at spise croissanterne og ligesom lukke øjnene for det problem. Fordi hvis du bare gør det, så vil du blive ved og ved og ved med at have lyst til croissanter og ligge i sofaen. Så længe du bliver i det samme mønster, så vil du også hele tiden have de samme sundhedsvaner. Så man siger jo det her med, summen af laster er konstant. Der ved jeg ikke, om du har hørt det udtryk. Men der er ligesom en idé om, at hvis man stopper med at ryge, så vil man kompensere med at spise mere slik, eller hvad det nu kan være. Og det synes jeg er meget rigtigt, det er netop det, der sker, når man laver de her nedtvungne sundhedsforandringer i sit liv. Det er, at man kommer til at kompensere, fordi man ikke har løst problemet. Så det kan godt være, at du lige godt kunne lade være med at ryge, men til gengæld så må du så kompensere på en anden måde, som måske heller ikke er sundt for dig. Så det jeg gerne vil bede dig om, det er at gå ind og kigge på, jamen, hvis nu at det er fordi, at du har brug for den her croissant, fordi du føler, at det har været en alt for hård morgen med dine børn, og at det bare, du bare slet ikke kunne overskue at få dem ud af døren, og nu trænger du virkelig til at forkæle dig selv. Så vil jeg gerne bede dig om at forkæle dig selv, og så stille dig spørgsmålet, jamen, hvad var det, der gjorde, at jeg havde den her dårlige morgen? Hvad er det, jeg skal ændre ved, for at sørge for, at jeg får nogle morgener, som gør mig mere glad, som gør, at jeg har det godt. Og hvis du har det godt, og så får lyst til en croissant, så synes jeg at det er fint, hvis du har det fint med den croissant. Så der er også rigtig mange, der har den her helt vilde trang til sukker om aftenen. Og der er det igen, der vil jeg gerne bede dig om at kigge på, jamen, hvad er det, du føler der om aftenen, lige der, hvor du får lyst til at åbne slikskabet, eller når du går rundt om køleskabet, åbner det 1000 gange i løbet af en aften, for at kigge, hvad der er derinde. Hvad er den underliggende følelse? Og det vil ikke være det samme for alle. Jeg kan sige nogle generelle ting, som er klassiske, men det kan også godt være, at det er noget andet for dig. Men det kan være, at du kigger i køleskabet, fordi at du reelt er sulten. Der er også mange, der gør det, fordi de faktisk er trætte, men ikke lytter til deres krop. Så for ligesom at holde sig lidt vågen, skynder de sig lige at spise et eller andet, der kan give dem noget hurtig energi. Så er der mange, der gør det, hvis de er ensomme. Man kan gøre det, hvis man keder sig, hvis man er rastløs. Så alle de her forskellige følelser, der kan være, de kan være blandet sammen, eller det kan være, at nogle gange er det den ene, og nogle gange den anden. Men det er dem, som jeg gerne vil have dig til at kigge på. Hvad kunne du gøre for at være mindre rastløs, eller mindre ensom, eller skulle du måske bare lægge dig til at sove? Eller er du i virkeligheden sulten og trænger til noget god mad? Og hvad vil du så allerhelst have, at der egentlig var med mad? Er det virkelig det der sukkerstas? Eller vil det i virkeligheden være meget lækkert at lave noget ordentlig mad? Ris og bønner eller et eller andet, som du synes er lækkert? Jeg spiser bare hele tiden ris og bønner for tiden, så ja. Godt. Sidste punkt for at skabe den her bæredygtige sundhed, det er meningsfuldhed. Og det er den her oplevelse af meningsfuldhed, som jeg også fortalte om tidligere. Altså den her oplevelse af, jamen, der er en mening med de ting, der sker. Det er ikke bare tilfældigt, det er ikke bare ligegyldigt, der er ligesom en progression i det. Og det er noget, jeg selv har haft det lidt svært med, fordi jeg tænkte, der er jo ikke nogen egentlig mening med, eller hvordan kan man vide, at der er en mening med noget? Men det er jeg gået væk fra, fordi det er gået op for mig, at det er ikke så vigtigt, om det er en sand mening, eller noget, der er rigtigt, eller større, eller om det er den ene Gud, eller den anden Gud, eller ikke nogen Gud, eller hvad det er, der er meningen. Det vigtige er bare at have den der følelse. Så meningsfuldhed er ikke at have fundet en eller anden sandhed. Meningsfuldhed er bare at have en følelse i kroppen af meningsfuldhed. Altså have en følelse af, at jeg kan handle i mit liv, så det bliver mere meningsfuldt. Og det er rigtig vigtigt, fordi meningsløshed, sådan en der underliggende meningsløshed,
den kan virkelig være med til at skabe sådan en konstant restløshed, eller sådan en konstant følelse af at skulle kompensere. Så for at kunne skabe det her bæredygtige sundhed, så er det rigtig vigtigt, at du ændrer dit liv. Og jeg siger ikke, det er noget, man gør med et snuptag, men det er noget, man gør skridt for skridt, at gøre dit liv mere og mere meningsfuldt for dig. Og det synes jeg er helt vildt fedt og smukt, at det hænger sammen med sundhed. Fordi at det betyder, at vi ligesom er mere tvunget til at rent faktisk tage det her meningsfuldhed alvorligt, for at kunne leve sundt. Godt. Så ja, jeg vil gerne bede dig om at tænke, er der nogle områder i dit liv, hvor du tænker, at der mangler meningsfuldhed, eller som er meningsløse, eller bare irriterer dig helt meget? Og er der noget, som du kan gøre ved dem? Hvordan kan du gøre det mere meningsfuldt, eller fjerne det fra dit liv? Og det behøver ikke at være noget kæmpe stort. Det kan godt bare være en lille ting, som du oplever lige nu. Og så vil jeg gerne bede dig om at ændre på den ting inden for de næste 24 timer. Så bare skru en lille smule op for meningsfuldheden de næste 24 timer. Så hvad vil du helt konkret gøre? Og jeg ved godt, der er rigtig mange, som lytter til sådan et her webinar, og så hører de ting, jeg siger, opgaverne, og ikke rigtig gør noget ved dem. Men jeg vil gerne udfordre dig til rent faktisk at tage det alvorligt, og tage det med dig, sådan så at du får mere af den her meningsfuldhed ind i dit liv. Så du rent faktisk kan mærke, hvad det er, jeg mener med alle de her ting, jeg siger.